Så i øvrigt søge den rådgivning, der er nødvendig, og det kunne jo tænke sig at kontakte sin bank. Hvis man går og tænker, at man godt vil købe en andelslejlighed, fordi det så er en god investering, hvad siger du til det? Jamen grundlæggende så er det i hvert fald min holdning, og bankens holdning, at man skal ikke købe en bolig alene som en investering. Man skal købe en bolig, fordi man har brug for en bolig og brug for den tryghed, der må være i den bolig, som man køber påtænker at købe. Derfor er det jo igen væsentligt, at man ved, hvad man går ind i, og en andelsboligforening er jo eksempelvis i virkeligheden mere kompleks end at gå ud og købe en ejerlejlighed. Set i lyset af, at man virkelig bliver medlem af en investeringsforening, kan man sige, så er det væsentligt at se på det, som det er en virksomhed. Og tidligere har der jo været en række historier om beboere, der er blevet fanget, kan man sige, i andelsboliger, fordi de er blevet værdisat for højt af de her valuarer, og de værste sager så ind i retten. Skal man som køber være skræmt af at købe et andelsbevis i en forening, hvor der er en valuar, der har fastsat prisen? Det mener jeg bestemt ikke, man skal. Man skal forholde sig fornuftigt til det og søge til den rådgivning, der er nødvendig. Altså i den her sammenhæng vil jeg igen sige, køberrådgivning hos en advokat eller en anden, der har